Velkommen til. Dejligt at se jer. Det er Amiga-aften. Det er lørdag aften. Nu skal lige fokusere her. Og vi er i gang med den første retrostream på Amiga. Det er nok ikke den første, fordi jeg har haft nogen på kanalen, men dem har jeg slettet, og så har jeg lavet Big Box, så jeg ikke rigtig kunne bestemme, hvad jeg vil. Men nu laver jeg Amiga her, og jeg håber, I har lyst til at se med, alle jer, der er med på den offentlige kanal her. Men rigtig hjertelig velkommen, og jeg håber også, I kan lide at have lidt baggrundsmusik med det, jeg glemte at tage med. Så nu har jeg det med her. Det hjælper trods alt med at på det i hvert fald. Men en gang rigtig hjertelig velkommen. Nå, hvor du nuttede, får vi at vide. Peter, velkommen til dig, Mark Rogård. Vi skal i dag kigge på nogle forskellige Amiga-titler, og vi har fået fat i nogle demoer og nogle nyheder, og vi skal se på et spil, som faktisk er Doom-inspireret, som er lavet af et lille udviklerhold, som man kan abonnere ind på Patreon. Jeg skal nok smide et link på kommentarfeltet, så I kan selv gå ind og donere til det, hvis I vil. De er godt i gang med at udvikle på det, der hedder Grind. Og det er rigtig fedt, og det er eksklusiv demo, vi skal se på i aften. Så det håber jeg, I har lyst til at kigge med. Men hvad står den på? Hvordan går det ellers? Jo, det går sådan stille og roligt. Der er jo sket lidt siden sidst. Der er jo sket det, at jeg har fået en masse big boxes hjem, og jeg har købt en Amiga Mini, som kommer på tirsdag, som kan trække alle mulige forskellige slags filer. Den skal også bruges til programmet her fremover, så det bliver det rene Amiga i hvert fald, der kommer der 64. Men jeg vil også gerne spørge om en mening, om I også vil have lyst til at se mig streame Big Box PC-spil, eller skal det kun være Amiga-spil? Det kan I skrive en kommentar om i kommentarfeltet på videoen, når den bliver udgivet. Men ellers så sker der ikke så meget. Det er lørdag aften, det har været en varm sommerdag, og nu gider vi snakke flere varme sommerdage. Vi vil gerne have, at det bliver lidt køligere. Men ellers så er det jo helt i orden. Det er også godt, at man er ude og nyde det gode vejr og få en dejlig varm øl. Men PC og Amiga bliver spurgt her. Så må vi gøre det fremover. Jeg har også kaldt kanalen, hvis I lægger mærke til det, så hedder kanalen Amiga and Beyond. Og det er simpelthen fordi, at jeg gerne vil have, at det skal være en åben kanal. At den er åben over for andre ting og sager ud over Amiga. Men Amiga vil være hovedtemaet, men selvfølgelig vil PC Big Box også være her, så folk også kan få lov til at være med til det og se, hvad det er for noget, og få lov til at få lidt mere viden indenfor. Jeg er ikke en helt stor fortæller, eller hvad skal man sige, en der er lige så professionel som Amiga Build eller Mis.dk, men jeg håber, at jeg kommer lidt med efter det. Men ellers, så håber jeg i hvert fald, at I har lyst til at kigge med fremover. Men skal vi ikke komme i gang med nogle nyheder, og så se, hvad der rører på sig på Amiga-markedet, hvad der sker nye ting på sådan en gammel maskine. Og forresten, mens vi nu er lige ved det, som I kan se her, nu viser jeg lige lidt layout her. Hvorfor har jeg et billede her af en finloop-skærm fra 1980'erne? Det er fordi, at jeg voksede op inde på Frederiksberg inde i København, og der havde vi sådan en skærm stående på værelset, og det var også en skrivebord, vi har stående her, så det er faktisk for mit barndomsværelse, det her. Så det synes jeg lige, jeg vil vise jer, at når jeg sidder og spiller Amiga, så kommer alle de gode gamle minder frem, og så har jeg lyst til at sidde og mindes de gamle dage på Hovedsvej. Så det var bare lige det, jeg vil vise jer, hvorfor jeg har det her layout her, og jeg er rigtig glad for det, og det er lavet af Mis.dk, som har lavet det til mig, og det er også lavet med Commodore 64 layout. Så PC Big Box er en afdeling for sig selv, men den vil være skiftet mellem PC og Amiga, som Mark Rogård han skriver inde på chatten her, PC og Amiga, så det bliver nok det, vi kommer til at gøre i hvert fald. Men lad os komme i gang med nogle nyheder og se, hvad der rører på sig. Nå, vi kigger på nyhederne her. Og vi skal se på en nyhed, der er ret interessant faktisk. Vi skal starte med noget, der hedder Neo Geo. Og de har lavet et, der hedder noget, der hedder Z-Team, der hedder Midnight Wonders. Og vi skal prøve en gang at se på, hvad det er for noget. Skal vi se her.
Hvor var det nu, jeg gjorde det her? Windows Capture. Det var her. Og der er kommet en lille demo til. Den er fremvisning, så vi skal lige slukke for musikken her. Det ser meget spændende ud. Nå, men spillet hed Midnight Wonders, og det bliver udviklet til Neo Geo. Og den kommer på et comeback her. Og det ser rigtig, rigtig fedt ud. Og der står her, at gameplayet er blevet polished. Og der kan godt være nogle issues, nogle glitches, sådan nogle ting der, men man kan spille en demo allerede nu, så det er rigtig godt at gå i gang med, hvis man har lyst til det. Så skal vi til Commodore 64. Lemnings, de har lavet en reloaded til deres, de er kommet til Amiga fra Psygnosis af i gamle dage, som udgav det. Og nu er så kommet til C64. Og nu skal I prøve at se, hvordan remaken ser ud. Jeg håber, I kan se noget, der sker på skærmen. Det så ret interessant ud. Det er et fan remake, og det bliver programmeret af en, der hedder Jörg Kavak. 123 levels og 30 musiktracks, og der skulle snart komme noget frem her om, hvornår den kommer en udgivelse. Så det kan vi også se frem til. Street Fighter, det har man jo hele tiden talt meget, meget om. Og Street Fighter har jo også været, hvad skal man sige, det har altid været en klassiker til Super Nintendo og til Amiga. Men der er jo den her motor, der hedder Scorpion Engine. Og Scorpion Engine, det er jo et udviklingsværktøj til Amiga, som mange er faktisk begyndt at bruge, og det er faktisk rigtig, rigtig godt. Og der er desværre nogle gamle versioner, hvor det er gået særlig godt, og så nogle nye versioner, hvor det er gået bedre. Men nu skal I prøve at se, hvor langt den nye version er kommet for juli 26. Den var 3 minutter, men vi tager lige 1 minut, så det.
Det var det. Så vi venter på en release på et tidspunkt, men det bliver godt at spille til Amiga. Det bliver rigtig, rigtig sjovt at spille det. Så det var de korte nyheder. Ellers så sker der ikke så meget på et personligt scene. Jeg havde prøvet at gå i gang med noget Scorpion Engine, men jeg er ikke så god til sådan nogle ting. Men jeg vil sige det sådan, man kan downloade det selv, og det er faktisk meget brugervenligt. Nu lyder det sjovt, som om jeg siger, at jeg duer ikke til det, men det er meget brugervenligt. Men det er meget brugervenligt. Det er bare mig, der ikke fungerer så godt til sådan noget. Men det er meget brugervenligt, og det er til at finde ud af, hvis man kan det. Jeg er ikke så god til det, men til dem, der kan, er det et godt udviklingsværktøj i hvert fald. Og der er mange, der er begyndt at lege med det, så det kan varmt anbefales. Lad os komme i gang med Grind. Prøv lige at se her. Skal jeg bare lige se her. Skal jeg lige have... Lad os prøve at se. Og det er stadig under udvikling. Det er en eksklusiv demo, og der kommer selvfølgelig en opdatering til den, men man kan kun få den, hvis man abonnerer ind på Patreon på Grindholdet. Og de er mange, der er i gang med at lave det her shoot 'em up her. Og det holder, og det er rigtig fedt. Og det er lavet på 1 MB RAM, hvis ikke jeg husker helt forkert. Det er en boss demo. Det gælder om at nedlægge ham her. Og gør vi det, så har vi gennemført demoen. Han er svær. Ja, det er virkelig cool spil.
Ej, hvor er jeg dårlig. Det er sådan her. Den var på mellem 8,3. Jeg skruer lidt mere op for lyden. Hvis det er for højt, så må I sige til. Åh. Ja. Bare lige have snart en besked. Ja. Ej, jeg prøvede virkelig, mand. Jeg sad fast.
Nej. Au. Kom nu, får jeg den. Den bider. Hvordan gør jeg? Den dør jo ikke. Jeg fik den. Jeg fik den. Superb. Bare se her, om jeg kan. Skal bare tjekke noget her lige hurtigt. Det er ikke så med det, når man er. Når der er nogen, der hiver flår i en. Så kigger vi her om jeg har ikke regnet med at lave færdig med demoen. Vi kigger lige og ser om der er noget her vi kan spille på. Kigger vi her. Hvad er det for det, jeg leder efter? Om den har alspænd lagt den hånd. Kigger vi her. Stunt car. Stunt, det med S. Nu prøver vi se, om vi kan finde det her til at virke. En gammel klassiker. Stunt car racer. Nå, man skal bare trykke på musen. Gameplay League. Det var det. Hall of Fame. Okay. Vi vælger en bane. Vi tror, vi tager den der.
Okay. Jeg har ikke spillet det her i mange år. Jeg kan vide, om jeg vinder den her. Hvis den her reven, den bliver ved at komme op på toppen, så taber jeg. Jeg vandt åbenbart. Oh. Nej. Nu er jeg bagud. Nej. Det er jeg ikke god til det her. Jeg går i panik. Jeg har tabt den. Jeg har ødelagt min stuntcard. Ja, nu ryger jeg ud over, fordi jeg ikke har styr på situationen.
Ja, den gik i stykker. Smadret. Nå. Ej, mor, jeg ved godt, at vi kun har streamet 40 minutter, men jeg er lidt træt for i dag. Jeg håber, I har hygget jer i hvert fald. Jeg har i hvert fald hygget mig meget. Og nu skal I så høre, at planene bliver fremadrettet. Planene bliver fremadrettet med kanalen, at jeg streamer nye og gamle Amiga og Commodore-spil, og selvfølgelig også nogle PC Big Box-spil, så det bliver sådan et blandet landhandel. Og så håber I vil støtte op om kanalen og være med til at kigge. Og hvis I ikke synes, det er sjovt og synes, det er kedeligt, så er det også helt i orden. Jeg prøver bare at vise den interesse, jeg har inden for Amiga-verdenen og for PC Big Box. Men jeg håber i hvert fald, I har lyst til at kigge med en anden god gang, og så har I været et godt publikum. Og i morgen, der vil jeg streame noget, der hedder Shadow of Sergoth. Jeg skal lige prøve at vise jer en trailer til det, faktisk. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan vise jer en trailer. Det er en dungeon crawler, ligesom Dungeons & Dragons. Det er Double Side Games, der har lavet det. Og jeg vil sige også tak for stream. Jeg viser lige, hvad det er for et spil, som I kan se frem til i morgen. Det er sådan et spil som det der. Det ser sådan her ud. Hvor man skal i smalle gange og slås mod monstre og samle potions og svær op og sådan ting. Og lidt ligesom Might and Magic. Så det der på programmet i morgen. Ellers så håber I får en god aften og pas godt på hinanden derude. Ha' det godt.